kohlrabi, det er en rose, som alle elsker at have. Men jeg tror, den kan sagtens få renaissance, ligesom jordskokker og pastinakker og persillerødder har fået her på det sidste. Jeg plejer at sige, at der med kohlrabi er vundet krige. Det siges nemlig, at en gammel Polens krig blev vundet, fordi de havde forsyninger med af kohlrabi i kraft af, at den indeholder voldsomt store mængder af C-vitamin, som jo blandt andet forebygger skørbug. Ligesom sørøverne, der havde appelsiner med. Kohlrabi, den smager rigtig skønt, hvis man bare skræller den, skærer den i pomfritstørrelse og kyler den ind i ovnen, vendt i lidt olie, og så bare steger den for fulde gardiner som ovnstegte pomfritter eller ovnstegte kartofler, som det også hedder. Det smager rigtig dejligt. Ud af ovnen og salt på, og så ned i mausen. Det kan de fleste lide med en lille dip til. Så renaissance for kohlrabi. Hurra!